Hvad tænker du, eller hvad siger du, når du hører eller ser følgende i trafikken? Forhåbentlig så sender du en kærlig tanke afsted, en lille bøn, både for redningspersonalet, men også for den eller dem, der har brug for hjælp. Tænk, hvis vi alle sammen, hver eneste gang, at vi så en ambulance eller en brandbil køre igennem gaderne, alle sammen den passerede, sendte en kærlig bøn. Tænk på, hvad det ville gøre. Det ville gøre en kæmpe forskel. Og når jeg siger det, så siger jeg samtidig, ja, du må gerne bede for andre mennesker. Du må gerne bede for, at det går andre godt, at ønske dem det bedste, at sende dem de bedste tanker. Det er ikke at blande sig på nogen måde, fordi de skal nok selv tage det ind, som de har brug for. Så send alle gode tanker og ønsker til dem, der har brug for det, dem, der har det svært, og også dem, der rækker ud til dig og siger, jeg har brug for, at du tænker på mig.